Og så starter vi med at tegne med hårde blyanter, så er det maks 2 hår, eller hvad siger. Og så går vi ned til HB, cirka der omkring i midten. Og jo mere og mere vi kommer ind og lægger flere lag på, og nærmest holde jer fra at skravere. Bare for os at få maksimal dynamik i tegningen og udnytte papiret og den farve som papir.